Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyge i Skanderborg. Når jeg syr, så er det nogle gange, jeg springer over, hvor gæret det er lavest. Og for eksempel det der med at stryge undervejs, det ved vi jo godt, det er det bedste. Men der er altså en anden måde, som gør, at du kan spare nogle ture hen til strygejernet. Det er både, når du syr patchwork og når du syr tøj. Prøv en gang at se her. Det er denne her, jeg snakker om. Det er Clovers sømrulle. Og den kan simpelthen presse stort set lige så godt som et strygejern, selvom den er kold. For eksempel, når man syr patchwork, og man sidder og syr masser af sømme, og skal bygge på og på og på, og så bør man jo rende hen og få strøget og få strøget hver gang. Der har man altså lige denne her ved hånden ved siden af symaskinen til at få presset sømmene ud. Eller for eksempel på min bluse her, hvor jeg har lavet stamps faktisk, eller har bygget på her med noget crazy patchwork. Der kan jeg simpelthen også sidde og sy den ene lap på efter den anden, og så rullepres sømmene. Så nu skal jeg vise jer, hvordan jeg gør. Når jeg skal sy en masse små lapper sammen, så bruger jeg min almindelige ligeudsyning, og jeg har sat min 1/4 inch trykfod på her. Og i sådan noget patchwork, der syr jeg uden at hæfte, hvis jeg skal sy mange dele sammen. Og der bruger jeg faktisk min sutteklud, som jeg bruger i andre sammenhænge. Det vil sige, at jeg starter på en klud, der ikke skal bruges til noget, og så kører jeg lige ind på sømmen. Derved der har jeg en perfekt søm fra start til slut. Ikke noget med nogen start inden der krøller med ind over sømmen. Så jeg bruger min sutteklud her i slutningen. Sådan her. Så nu har jeg en syning, der er helt perfekt fra start til slut. Og det er så den, jeg skal have presset. Så jeg folder dem lige her fra hinanden. Og så bruger jeg simpelthen den her til at rulle hen over sømmerummet. I kan godt se, nu står det sådan op her. Men efter jeg har rullet, og det er bare sådan med let hånd, jeg lige trykker nedover. Se, så ligger sømmerummet så allerede fuldstændig glat. Og det er helt fint, uden at jeg har brugt nogen form for varme. Det kunne også være, at jeg skulle sy på skrå. Så har jeg her en diagonal søm, og den kan jeg også sagtens rulle, selvom det er på skrå af stoffet, så fungerer det lige så godt. Og man har altså mere magt, end man vil kunne gøre med sine fingre. Den bliver altså fuldstændig glat og fin med det samme her. Det kunne også være, at jeg skulle lave enten markere noget med en fold, hvis jeg skulle sy elastik på rundt i et par bukser, og jeg lige skal have markeret min midt for eksempel. Jamen, så kan jeg også lave en markering bare ved at rulle henover. Hvis jeg nu skulle lave den her om til en firkant, det passer ikke, en trekant, så vil jeg lægge, her lægger jeg min strygelineal ind imellem. Spids på spids, så jeg får en fin kant at folde omkring. Og så kan jeg simpelthen lave mig en pressefold med min sømrulle. Se her, I kan tydeligt se, hvordan jeg har en skarp fold. Og det her, det er jo igen på skrå lærreden her. Men ved at jeg har min strygelineal indeni, så strækker jeg ikke stoffet, når jeg ruller henover. Og det er netop fordi, det er en rulle, der kører henover stoffet, at man ikke maser noget frem og tilbage. Så stoffet bliver altså ikke strukket. Og på den måde har jeg nu nogle fine folder her, jeg kan folde mit stof efter. Sådan her. Og det er altså helt uden brug af strygejern. Det kunne for eksempel være, når jeg lige laver de her små effekter. De her små, der bare lige er sat ind, som lige giver et super fint pif på en jakke.
Det kunne også være, når jeg syr indsnit, jamen så er den også fin, fordi indsnit er bare sådan en lille søm. Ej, vi skal ikke op og stå for at få presset det der indsnit. Så der kan rullen også bruges til at glatte et indsnit ud. Så super smart værktøj, rart at have ved hånden lige ved siden af, og den skal ikke engang i stikkontakten. Den virker uden strøm. Rigtig god fornøjelse.